Hej Pia. Hej. Jeg vil jo gerne spørge dig, hvordan havde du det, inden du kom hos mig? Ikke ret godt. Nej. Jeg kunne ikke bevæge mig ret meget, og har været ude for en grimme ulykke, hvor jeg er skadet fra top til tå. Ja. Fået smadret ansigter, brækket noget i ryggen, og har nervebenskader i benene, og senere opereret i det ene ben. Ja. Så før du kom til skade, der var du selvstændig? Ja. Og havde butik? Ja. Og arbejdede mange timer? Ja, det gjorde jeg. Kørte hestevogn? Ja. Havde et aktivt liv? Meget. Og så kom du til skade? Ja. Og hvad kunne du så? Ingenting. Nej. Vi har lige talt om, inden vi lavede den her lille film, at første gang du kom her, sagde du, at du ikke kunne gå op ad trappen. Det kunne jeg heller ikke. Det gjorde du? Jeg gjorde det første gang. Jeg vil sige, jeg kravlede. Ja, og i dag var der ikke noget gelænder, fordi jeg var ved at få lavet om. Der er du lige gået op ad trappen fuldstændig almindeligt. Ja. Så hvordan er det nu i dit liv? Mit liv er blevet helt anderledes. Og jeg er ved at være helt tilbage, hvor jeg var før. Ja. Ja, og du er kommet her. Vi har lige stadig snakket om det. Du er faktisk kommet her i under et år, ikke? Jo. Der var også noget andet, kan jeg huske, i dit liv, da du kom her allerførste gang. Der sagde du, at du blev kvalt. Det gjorde jeg også, ja. Ja. Og det var jo ikke, fordi mennesker gik rundt og kvalte dig. Nej. Nej. Det har jeg lært. Ja. Men det var sådan en kvælningsfornemmelse. Ja. Ja. Fordi du blev angst over, at din krop ikke kunne, eller din krop blev angst, når der var noget, du ikke kunne. Mm-hmm. Mm. Og hvordan er det med at blive kvalt for tiden? Jamen, det bliver jeg ikke. Nej. Det er også godt. Det er simpelthen så sejt. Du er så god. Tak, fordi du ville fortælle om, hvem du var, der kom i mit hekseri. Det var så lidt.